platforme, som der så er transport til og fra, hvad er det for nogle platforme, og hvad er det for noget, der transporteres? Jamen det er jo olie- og gasplatformene i den danske del, som bringer olie ind til Danmark, som bliver eksporteret, og det er gas ind til Danmark, og det er det, vi kalder felterne, oliefelterne derude. De skal serviceres dagligt. Der er jo bemanding ombord i skibene, eller på platformene. Og der har man så de her supply-skibe, der sejler i fast forbindelse med eller mindre til og fra platformene på daglig basis. Så det er primært, hvad de skal bruge ude på platformen? Det er proviant, det er reservedele, det er udstyr, man bruger på platformen, ja. De sejler egentlig ikke noget ind? Der er ikke noget, der kommer, som sejles ind med de der skibe? Der er alle de restprodukter, affald osv., der skal tilbage fra platformene, ja. De her platforme, hvor mange er der af dem, og hvor ligger de henne? Det ved jeg, det behøver ikke at vide præcis, hvor mange, men... Ja, de ligger ca. 250 km vest for Esbjerg, så man har mellem de her 10 og 12 timer sejlads derude. Så der er flere skibe involveret, og det er dem, man ser, der sejler ind og ud af Esbjerg på daglig basis.